Hej. I dag der vil jeg vise jer en lidt anderledes ting. Det er en unboxing. Og det er et produkt fra Samsung. En Omnia 7 hedder den. En mobil, der udkom for ja, cirka et år siden. Og som kører Windows Phone 7. Windows og Microsoft svarer på et mobil OS. Ligesom iOS til iPhone og Android til, ja, også nogle Samsung-mobiler og HTC og sådan noget. Det kender I nok. Jeg har lige fået den ind ad døren. Posten har lige været med den. Og nu vil jeg simpelthen bare lige lave en hurtig unboxing for jer. Og så vil jeg teste den i, ja, det bliver cirka en uges tid. Og så vil jeg melde tilbage om, hvor, så vil jeg lave en lille anmeldelse. En ny video om, hvad jeg synes om den og så videre. Men lad os da gå i gang her. Jeg kan se, der er heromme bagpå, står der lidt forskellige ting om den, at den kører Windows Phone 7. Og så står der, at den har et 5 megapixel kamera, en 4 tommer skærm med Super AMOLED, og så er der noget GPS i den, og så er der noget trådløst internet, står der. Det her, den mobil, jeg har fået lov til at låne her, det er en 8 GB model. Den findes også i en 16 GB. Men lad os da pakke op en gang her. Så ligger telefonen her simpelthen. Først man ser. Så vi kan få den op her. Sådan der. Ja, telefonen her. Der er ikke så meget i det. Jeg har lige haft den op, bare lige for at tjekke det hele igennem. Så den kommer vi tilbage til. Og det er noget, der har siddet ude på telefonen. Lad os kigge ned i boksen her. Så er der en brugervejledning på engelsk. Det skal lige siges, at telefonen den er på engelsk. Der er ikke noget dansk tastatur eller dansk menu eller noget i den stil. Så man kan heller ikke, ordbog er der heller ikke noget af dansk i den. Så det er meget, det bliver lidt af en prøvelse, men jeg tror det bliver rigtig fedt. Og jeg tror også det bliver rigtig fedt, når de får lavet den til det danske marked. Kabel til computeren. Jeg kan lige rykke det her. Kabel til computeren. Ikke så meget af det. Datakabel. Så har vi et opladerstik. Se her. Helt almindeligt. Jeg går også ud fra, at man kan oplade den via sin computer med datakabel. Og så er der et in-ear headset med. Med nogle ekstra bøffer og sådan noget. Nu må vi se, om jeg får testet det. Ja, det var egentlig, hvad der var i kassen. I kan nok ikke engang se. Sådan der kommer lidt lys ind på. Det var simpelthen bare det, der var i kassen. Jeg pakker lige ned igen her. Som sagt, så tester jeg den her telefon i en uges tid. Og så vender jeg tilbage med et... med en anmeldelse. Ny video her på ifilippo.dk. Og jeg håber, at I vil tage godt imod, at det nu bliver lidt andet end en iPhone og Apple kun. Men at det også bliver, lidt, lidt andre telefoner. Det var bare lige en hurtig fremvisning af telefonen. I kan lige prøve at se den igen her. Sådan ser den ud. Og bagpå Windows Phone. Yeah. Noget kamera, 5 megapixel med noget LED blitz lys. Og her ved top har vi til skal se en gang. Der er der til oplader. Det må være mini USB eller micro USB. Og så er der jack, tænd og sluk herude. Så. Og kameraknap hernede. Jeg ved ikke, om I kan se. Det er lidt dårligt lys, undskyld. Kameraknap hernede. Og nede i bunden, der er mikrofon. Og herovre på den anden side, der sidder volumen op og ned. Og så er der sådan en lille, hvor man kan have sin... hvad hedder det, sådan en, som man kan have rundt om halsen. Jeg kan ikke huske noget. Og så er der højttaler her.
Og man kommer ind til batteriet. Ja, man trykker ned der, og så åbner sådan en lille skal sådan her, og jeg ved ikke, om I kan høre det. Men det er i hvert fald ikke plastik. metal, en eller anden art, vil jeg tro. Det skal I nok få lov, det skal I nok høre meget mere om senere. Men ja, det var simpelthen Samsung Omnia 7 unboxing fra mig, iFilippo, og den ligger her, og jeg vil straks gå i gang med testen. Håber, at I vil vende tilbage og se anmeldelsen af den. Den kommer cirka om en uges tid. Kan I have det godt så længe?